Gladsaxes ældste bygning spejler sig i søen her på Gladsaxe Kirkegård. Kirken er en af de ældste bygninger i hovedstadsområdet og er opført omkring 1180. Oprindeligt måske på en hedensk offerplads, et kultsted i form af en strålende sten. En sproghistorisk udlægning af ordet Gladsaxe. Den del af området, hvor kirken og de ældste grave er placeret, kan dateres helt tilbage til slutningen af 1100-tallet og var indtil det 20. århundrede blot en lille del af kirkens samlede jordbesiddelser. I ældre tid var der rift om gravpladserne. Det var finest at blive begravet i selve kirken. Der var man tættest på Gud. Men ved en kongelig lov i 1805 blev det forbudt. Det var for uhygiejnisk, det lugtede, og i øvrigt faldt man over gravstenene i gulvet. Nogle er flyttet og opstillet i våbenhuset. For år tilbage var området domineret af store gårde. Man var på landet. Man var en del af Københavns spisekammer. Der er gamle landsbygravsteder og bondesamfundet, der afspejler sig i gårdgravsteder, og man kan se det, der var typisk for bysamfundet, da det blev til bysamfund. I 1920, der blev kirkegården for lille, og man måtte udvide. I dag bor der mere end 61.000 mennesker i kommunen. Dengang bare 1.000. Mange af de gamle gårde blev revet ned. Der blev ikke meget bondeland tilbage, men der blev plads til alle de nye borgere, også på kirkegården. Kong Valdemar den Store skænkede Mørkhøjgård til biskop Absalon. Han gav den videre til pave Urban den 3. Den nuværende bygning er fra 1836. En af de tidligere ejere ligger begravet her på kirkegården. En anden af de gamle gårde, Højgård, er bevaret og tjener i dag som kursusejendom for Gladsaxe Kommune. En beskeden andel af kirkens samlede jorder har i flere hundrede år været omkranset af mure og var dermed beskyttet mod græssende kvæg og gravende dyr. Enkelte gravsteder er sikret af et gedigent jerngitter. Christian Vedsmann var den første skoleleder på Søborg Skole. Han var en varm fortaler for idræt i skolen. Han var medstifter af det første bibliotek og initiativtager til den dengang nye kirke i Søborg. I dag er 27 hektar udlagt til kirkegård. De gamle marker rummer nu, foruden de traditionelle kiste- og urnegravsteder, fællesgrave, katastrofekirkegård og en skovkirkegård, der henligger som rekreativt område. Syd for kirken og den gamle kirkegård begyndte udvidelsen til den i dag langt større kirkegård. Her holdes traditionerne i hævd. Men nye skikke er på vej. Der ringes fra 8 kirker i Gladsaxe Kommune. Alle 8 kirker har samme kirkegård.
Gladsaxe Kirkegård rummer både kapel og krematorium. Med ro og værdighed foretages de sidste handlinger, før urnen med afdøde kan stedes til hvile. I det sydvestlige hjørne af kirkegården ligger en fælles gravplads for urner. Mange mennesker giver udtryk for, at de ønsker at komme i de ukendtes, for ikke at lægge nogen til last efter døden. Derfor har vi på Gladsaxe Kirkegård ud over de almindelige gravsteder udviklet nogle gravsteder, hvor man køber gravstederne beplantet og renholdelse i alle de år, som gravstederne løber i. Her går jeg på den nye del af kirkegården, som ligger rundt omkring den gamle landsby kirkegård. Den er udvidet flere gange og er ca. 27 hektar. Til at passe hele kirkegården har vi 25 gartnere og gartneriarbejdere, hvor nogle af dem er sæsonansatte. I tide forberedtes vinterens komme. De mange grave bliver dækket af et grønt tæppe af gran. Smukt og ordentligt. Det er kirkegårdens ansatte, der former de små og store kunstværker. Kreativiteten er stor.
En af Danmarks store opfindere, Axel Petersen, blev kendt over hele verden. Han opfandt sammen med Arnold Poulsen blandt andet tonefilmen. Klokker Peter Christensen ligger her begravet i kanten af sin gamle have og sin arbejdsplads gennem mange år. Vognmand Nielsen spændte hestene fra, enkelt og sigende. I Hostrups komedie Genboerne optræder løjtnant von Budinge som en rigtig pralhals. Hostrup oplevede praleriet på gæstgiveriet Solen i Pustervig ved Kultorvet. Hans rigtige navn var Jørgen Møller, og han var ligesom sin far løjtnant i Københavns Brandkorps. De kom begge fra gården Marielyst. På stenen står skrevet: Denne grav gemmer støvet af Jørgen Møller, løjtnant ved Københavns Brandkorps, borger og brændevinsbrænder i København, samt dannebrogsmand, født den 3. juli 1770 i Åbet i Holsten, død den 12. september 1835 på sin gård Marielyst på Budinge Mark. Ved ærlig færd vandt han sine medmenneskers agtelse og kærlighed. Fred med hans støv. Cadovius-familien ejede og boede i 5 generationer på Enghavegård. Ludvig Rudolf Cadovius sad i sognerådet op til år 1900. Før ham var hans far, Hans Cadovius, sognefoged. Jens Winther Bentzon var fra 1747 og til sin død tilknyttet Gladsaxe Kirke. Han var særdeles aktiv inden for fattigvæsenet. Han tilskyndede bønderne til at sende deres børn i skole. Han var gift 3 gange og blev far til 19 børn. C.A.H. Kalkar
var teolog og filosof og lærer i København. Fra 1843 sognepræst ved Gladsaxe Kirke. Det siges, at hans byste blev brugt som våbenlager af frihedskæmpere under 2. verdenskrig. Han var præst i 25 år. Emil Sauter var udlært sadelmager og tog senere lærereksamen. I 1882 blev han ansat på Rytterskolen i Gladsaxe. Han var medstifter af Danmarks Lærerforening og oprettede i 1887 Dansk Skolemuseum. Det er her endnu. Ivan P.E. Mathisen blev sognepræst ved Gladsaxe Kirke i 1946. I de 31 år, han var præst, nåede han at konfirmere 8.800 unge. Underkorporal Rasmus Petersen faldt i et slag ved Hobro 1864. Han blev begravet på Hobro Søndre Kirkegård. Men efter hans families ønske blev han bragt hjem til Gladsaxe. Hans gravmæle er fredet, så længe kirkegården består. En gruppe frihedskæmpere deltog i en aktion i april 1945. De blev stukket og overrasket i et bagholdsangreb. 3 blev dræbt og begravet i Ryvangen, men senere flyttet her til kirkegården. Åge Boring Hansen var uddannet murer. Fra 1952 til 58 var han Gladsaxes første rigtige borgmester. Erhard Jacobsen, Centrumdemokraternes stifter, var både borgmester og folketingsmedlem, måske i nyere tid kommunens mest kendte skikkelse. Ole Andersen var journalist og blev valgt til borgmester i 1983. Lige inden for kirkegårdsmuren, på en græsplæne, hviler de døde mænd og drenge fra Lillemosegård. Efter 1800-tallets målestok en ydmyg placering. Plejerske Emma Jungdals største ønske efter et liv blandt de åndssvage var at blive begravet her hos dem. Vi har også nogle fremtidsvisioner på kirkegården. Vi kunne godt tænke os at få lavet vores vandhul, som kun er her om foråret, sådan at det kan ses hele året. Udover det, så har vi altså også en pragtfuld skov her, som hører til kirkegården, og her kunne vi godt tænke os at etablere en skovkirkegård. Det skulle gerne ske her inden for måske 10 år. Vi skal hellere
Med al respekt er kirkegården ikke blot et sted for de døde. Det er et rekreativt område, der er en atmosfære, en stemning, som skifter med årstiderne, et sted at mindes, et sted til eftertanke.